jo sat det punkt, ikke også? Man trykker så på, når jeg starter igen. Ja. Stop det der. Det tror jeg seriøst også. Jeg er sikker på, at I kan lade os spise kærlighed. Watermelon blocks. Må vi færdige? Stina? Ja, på min seddel, der har jeg ikke skrevet, om du har haft 9. eller 10. klasse engelsk. Du har også haft 10. klasse? Ja, opsigtsklasse. Ja. Jeg stønner som vild. Hvorfor? Jeg tænker på, at du ikke er den karakter, du er en eller anden fra sidste år. Og dine andre. Så er det. Jeg har ikke tid. Jeg har ikke spillet det år. Jeg vil ikke have det. Oh yeah. Oh yeah. Oh. Slapping. Jeg har faktisk Nej, mig ikke. Watermelon blocks. Cykel, på Facebook.